1431. Hej Ben, det er altså Karin igen. Ved du hvad, hvis du kunne møde mig klokken 9 eller sådan noget, eller 8 eller klokken 9 eller sådan noget, eller halv 8, kvart i 8 eller 9 eller sådan noget i aften, ikke? Så kunne vi lige mødes. Men vi kan også mødes snart, altså jeg kunne også tage bussen nu her, og så kunne vi mødes klokken 4 eller 5 eller sådan noget. Det er ligesom op til dig, hvad du synes. Men kan du ikke ringe mig op lige om lidt? Min nummer er 93 76. Nej, hvis du ikke lige kan ringe mig op lige om lidt, så du må gerne ringe mig op lige om lidt, ikke også? Hvis du kan det. Ellers så kan vi jo bare mødes snart inde i byen. Så kan jeg tage ned og mødes med dig i magasin ved 4:30 eller sådan noget, ikke? Det kunne være, at du bedre havde tid der, det ved jeg ikke. Men jeg tager i hvert fald bussen nu her, så står jeg nede ved Sallinger, eller nej, ved magasin. Så kan du lige komme derned, hvis du vil, ikke? Hej Ben, det er Karin. Jeg glæder mig til at se dig, hvis det er, du kommer derind til snart. Jeg tager i hvert fald bussen her 2:15, ikke også? Så er det inde ved 3 eller lidt over 3. Så kan vi lige mødes foran magasin, ikke? Hej. Lyt igen.